Det er gruppe 5 igen. Vi har arbejdet videre i dag, og vi har haft lidt problemer med plakater, som skulle printes, og vores brochure har krævet lidt tilretning, og vores hjemmeside har krævet noget tekst, men vi er rimelig godt med, og forhåbentlig er vi snart nået dertil, hvor vi sådan kan sige, at vi er så godt som færdige og kan lave det resterende i morgen. Vores forventninger til lørdag er, at vi skal selvfølgelig have præsenteret vores produkt så godt som muligt. Vi er lidt spændt på at se, hvor mange der egentlig dukker op til det mere frie del af arrangementet, hvor man kan invitere folk udefra. Og hvad der sådan kommer af virksomheder og sådan noget, det synes vi er lidt svært at finde ud af umiddelbart. Hvor mange der kommer, og om det er nogen, der sådan har stor indflydelse, eller måske medium indflydelse. Men vi håber da på at sælge vores produkt så godt, sådan, så vi eventuelt kunne løbe med de 5.000 kroner. Det vil jo være det optimale. Men vi ved jo ikke, hvad de andre har lavet endnu.